Hello, my name is Kasper Christensen. I'm 38 years old. I'm a Danish actor. Hold kæft, hvor var det fedt, mand! Hvad laver du, Frank? Jeg elsker dig. Hvad laver du, Frank? Surprise! Bodil! For helvede! Om det er fedt at have en stiv pik i ryggen? Men de leder efter en rød klump. Hvad laver du, Frank? Så kan du bare sidde og se prøve Bertha. En eller anden røvsyg stork, der åbenbart spacerer rundt på jeres små lorte jydeveje. Hold da kæft, vi kommer galt afsted, hva'? Piger, få et glas vin! Kom med et glas vin! Det der siddet her, og så helt umotiveret vadet ude foran bilen. Ja, det er højst sandsynligt, at han kan få et. Hold kæft, hvor var det fedt, mand! Du blev kvalt i en karamel på et tidspunkt. Surprise! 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 Det er rigtigt nok. Jeg kan godt lide børn. Så er du pædofil.